Så ja, i dag er det 5 km 3 gange, og så har vi kilometer jog imellem. Marathon pace. Og i dag er det første gang i år, vi løber med shorte tights. Dejligt, selvom det er lidt køligt. Har du barberet også? Nej, jeg er stadigvæk lidt... der er lidt beskyttelse her, kan Ja. se. Det er lidt hårdt. Så nej. Og så, ja. Så vi er alle sammen her i dag, kan jeg se. Ja. Så det bliver hyggeligt. Mega hyggeligt, mand. Som altid. Ja, det er det samme. Jeg sagde, at jeg skulle ud klokken 8, og så var jeg sådan, klokken den har været 8 nu. Det er ret vildt faktisk. Du kunne alligevel? Ja, det er fint. Du ser let ud. Heldigvis 3,48, ikke 3,40. Det var godt. Det var en hård start, men nu tror jeg, vi er varmet op. Ja. Så nummer 2 runde bliver forhåbentlig lidt nemmere. Nu er benene klar, så ja, dejligt. Det er svært at få ud, de her, når man har krølle fingre. Det er lidt nice. Ej, den er godt nok hård. Ja, den er hård. Ja. Men det er godt, du fortsætter alligevel. Ellers er det sådan lidt. Tak. Og løb hjemmefra hele vejen her for ikke at gennemføre noget. Så det var. Ja. Jeg kan gennemføre, jeg har da gennemført 2 nu. Ja, det er det, jeg siger. Det er godt, du gør det. Mangler vi den sidste? Ja. Den var hård. Kunne man godt mærke de første 2 runder i den sidste. Men vi skal kunne klare det her, og så er vi ready to marathon. Sådan, mand. Og hvad med dig? Får du en nummer 1? 4 eller hvad? Jeg fik en lille nyhed mere. Tak. Tillykke. Ja. Hvad løber? Det var godt. Hvad løber? Det var... Det var god.